Vores mission i Life Academy er at løfte mennesker til et højere, rigere og friere liv. Vi har haft en masse mennesker inde under huden. Vi har undervist i, set og mærket, hvad der giver power til at skabe personlig udvikling, vækst og indsigt for mennesker med vidt forskellige baggrunde, alder og vilkår. Og det, der driver os, er ønsket om, at du skal blive den bedste mulige udgave af dig. Vi giver dig de nyeste strømninger inden for terapi og selvudvikling. Efter 24 år i uniformen, så har jeg endelig fundet mig selv og har vist mig, at jeg kan det, jeg kan, og være rummelig over for andre. Og det har givet mig den utrolige rummelighed, at jeg er den, jeg er, og har fundet ind til den, jeg er. Jeg er stolt over at have fundet mig selv, og har fået lov til at være så et trygt sted til at kan vise mig selv. Det næste skridt er, at jeg skal ud som selvstændig, som coach og terapeut. Og det starter her 1. februar, så det er lige om lidt. Fagligt har jeg de første 2 år har været mest selvudvikling i forhold til mig selv, i forhold til mine mønstre og mine overbevisninger. Jeg stoler mere på mig selv og min egen handlekraft. Så jeg har fået øje for de ting, som er vigtige for mig i mit liv, i stedet for at kigge på de begrænsende tanker og de ting, som egentlig har stoppet mig i mit liv. Når jeg så er færdig som psykoterapeut her om 5 måneder, så skaber jeg lige nøjagtigt det liv, jeg har lyst til at have. De her uddannelser har givet mig en masse værktøjer, så jeg er gået fra at se forhindringer til at se muligheder. Jeg er gået fra at være over i en masse andre mennesker til at finde svaret i mig selv. Og jeg har fået en masse værktøjer, som gør, at jeg på sigt kan gå ud og hjælpe nogle andre mennesker til at få de samme fremskridt i livet, som jeg har fået. Hos Life Academy kan du både tage en 2-årig grunduddannelse til energi- og powercoach og terapeut, og en 2-årig overbygning til energi- og powerpsykoterapeut. Du bliver en del af et helt unikt sammenhold, uanset om du ønsker at arbejde professionelt som coach eller psykoterapeut, eller om dit formål med uddannelsen er personlig udvikling og indsigt. Vores uddannelse bygger på den eksistentielle humanistiske psykologi. Det betyder, at vi har fokus på menneskets frie vilje og valg. Helt grundlæggende opfatter vi mennesket som et frit og ansvarligt væsen med egne svar og handlemuligheder. De værktøjer, jeg har lært her, det er faktisk at sige, her var et eller andet, som jeg skulle tage mig af. Det kan være, at det kan være en side, som måske ikke er godt for mig lige nu, men tak for informationen, den tager vi senere. Og der kan være lyse idéer, hvor jeg jubler og går med. Efter et par år nu her, der kan jeg mærke, at jo længere jeg tør stå ved mig selv, og jo længere jeg kommer ind i min egen kerne, jo bedre går det faktisk. De klienter, der kommer i min klinik, dem tør jeg følge til dørs. Det vil sige, at jeg tør at gå ind i mørket. Jeg tør at følge den der, hvor det er allersværest. Jeg tør at være sårbar. Jeg tør at vise dem, at lige her, hvor alting det bare er mørkt, der er det en vej ind til lyset. Udover vores store erfaring, både fagligt og menneskeligt, er vores helt særlige kendetegn, at vi handler og agerer i stedet for kun at tale. Vi er praktikere. Vi lærer dig naturligvis teorien, men vores vigtigste budskab er walk the talk. Det lærer du også. Vi bruger teknikker og redskaber på vores uddannelser, der er gennemtestet og afprøvet, og som vi ved virker. Og vigtigere endnu er, at vi gør det med humor og lethed, så du vil mærke, at læring og viden kommer let til dig. Med en uddannelse fra Life Academy får du ryddet op i din bagage, og du bliver i stand til at være i verden på en ny og lettere måde. Uddannelsen er evalueret af Reflektor og lever op til branchens højeste kvalitetskrav. Vi glæder os til at se dig.